med venner hænge ud og spise slik. Gammelgårdsskolen, det er der vi chiller. Mad for plejning, så det hele spiller. 15. til 19. oktober. Hele pakken får du for kun 800 kroner. Det bliver fedt. Vi skal bo der i 5 dage. Det bliver sjovt. Vi skal jamme hele natten. Det bliver cool. Vi skal spille en koncert. Musikstarter, det er det shit, det er fedt, det bliver sikkert, kom nu med og tag afsted. Musikstarter, musikken starter nu.